Mit navn er Jens. I bandet kalder de mig Jule. Jeg startede det her band for 5 år siden. I starten var det faktisk bare mig selv. Kun mig. Så indtil de andre drenge, de så en dag kom med. Den ene fra en sindssygestand, og den anden på en legeplads, og siden har det bare kørt på skinner. Mit navn er Svend Aage. Hvordan kom jeg ind i bandet? Det er egentlig et godt spørgsmål. Nej, det var ikke det er lidt sjovt at høre. Nå, ja. Det var Julie, jeg skal spille på sindssygestand. Vil du gå en gang? Den hedder Klokkeblomsten. Jeg spiller på trommer i bandet. Men jeg er rigtig sej til det. Jule! Jule! Ja? Hvordan er man binder snørbånd? Du gør bare sådan, og sådan, og sådan, og sådan. Og husk at undgå de der arver, ikke også? Okay, tak, Jule. Så var det sådan, og sådan, og sådan. Ha? Igen. Ja. Og sådan. Ja, au. Og sådan, og sådan. Så. Der er dog noget, der er lidt en skam. Så i bandet, der synger vi ikke. Altså jo, vi i starten, da vi havde Seryl med der i starten, der sang han godt nok lidt, men det lød jo pænt sagt af helvede til, ikke? Så det droppede vi, og lige for tiden, der søger vi faktisk en frisk forsanger, hvis der var nogen, der var interesseret. Så det er det, vi er på jagt efter lige nu. Men ellers så går det meget godt. Altså, vi har været ude at spille her for nogle dage siden. Der spillede vi til en 70-års fødselsdag. Der var de sgu vilde med os. Det var det. Har vi ikke mere toiletpapir? Nej, men Hans tryk, du gør med noget. Ja, jeg hedder Seryl, og ja, jeg kom ind i bandet, hvor Svend Aage og Jule, de spillede på en legeplads. Jeg sad og fik mig en pakke M&M's, og så synes jeg, at det var meget sjovt. Så spurgte de, om jeg ville være med, og så sagde jeg bare, at det ville jeg simpelthen bare gerne. Så jeg fik opgaven som guitarist, og det har gået meget godt siden. Men da vi kom ud i skoven der, den anden dag, altså vi havde fået en aftale om, at vi skulle spille for nogen derude. Sådan lidt mest for sjov, ikke? Men alligevel sådan lidt stort, de ved det, ikke? Så sådan lidt halvstort. Så da vi kom ud, så var det kraftigt med. De sagde det godt, at du var her et eller andet sted. Mange tak. Det er et kvarter til, vi skal spille. Et kvarter. Et kvarter. Det er 15 minutter. Og 900 sekunder. Det er ikke ret lang tid, faktisk. Så hvad gør vi så, Julie? Så da vi gik ud i skoven og sådan noget, så vi gik bare let efter det. Vi gjorde det i flere minutter der. Så jeg synes bare, det var mærkeligt, at vi ikke kunne finde noget. Så hvad hedder det? Og jeg havde blevet lovet, at der skulle være M&M's der til det sted, vi skulle spille. Jeg er ved at være træt, Jule. Skal vi ikke holde en lille pause? Jo. Vi kan sætte os herover og spille lidt og øve os til, vi skal spille. Jo, så lad os da bare tage en pause her. Ja. Kom. Det er lidt træls, hva'? Det er så mærkeligt. Fuldstændig åndssvagt. Så vil jeg tage seriøst. Så skulle vi bare en pause i marken. Skidt buks. Men det var meget sjovt. Vi sagde bare, at det var der, det var. Men det sagde de. Man skulle ro nok, men de var der ikke derude. Det var de ikke. Så det endte med, at vi var simpelthen nødt til at holde en pause. Og
så iblandt vi sidder derude og holder pause, så sidder vi ganske helt spontant og spiller en af vores sange. Så ja, det vi er bedst af, det er det sgu godt nok. Så nu når vi sidder og holder en pause, så kan vi jo lige øve lidt på numrene af, til at vi finder stedet, vi skal spille. God idé, Julie. Hvad for en spiller vi? I følger bare mig. Okay, Julie. Tusind tak! Sådan. Tusind tak! Sådan. Hvem er disse sære personer? Hvor har Seryl frisør? Hvem eller hvad gemmer sig bag skægget og solbrillerne? Hvem er koen? Kan man virkelig kalde dette for et band? Se med i næste episode.